Ja. En ny kamp mod Varde venter. Jeps. De har også fået en pointmæssig god godkendt start. Det må man sige. Tror jeg i hvert fald, det går ud fra, at de siger. Hvad bliver det for en kamp? Det bliver en kamp, hvor vi igen skal have fremadlyderne frem og tro på konceptet, at vi kan stå hårdt i defensiven, så må vi slå til, når vi har muligheden. Hvor er det, I kan gøre ondt på Varde henne? Jamen, jeg vil gerne sige igen, jeg tror på, at de spillere, vi har, de kan gøre ondt på alle i omstillingerne. Så bliver vi stadigvæk nødt til at blive lidt bedre på bolden, så vi kan sætte lidt mere sammen, så vi ikke bliver så træt, som vi har været de sidste par gange. Du har selvfølgelig forhørt dig lidt udenbys om, hvad var der kommer med for et hold, ja. Og du har måske også set lidt til de C1-kampe, der er blevet spillet, hvor Vardes anden hold også har været i gang. Lige nøjagtigt. Hvad er det, de kommer med? Jamen, det kan jeg ikke bare stå og sige her, men altså, det er hårdt arbejde. Det er sådan, der altid været med Varde, og de hænger godt sammen. Det er sådan nogle typer, som også spiller til sidste minut, så det bliver hård fight. Har du selv mødt Varde i din aktive karriere? Okay. Det tror jeg faktisk, jeg har, men det er ved at være mange år siden. Så har du givet et bud på dig selv, Svend? Jamen, jeg håber, at vi bliver på point. Gerne 3. God kamp. Tak.